Hvad nu hvis et simpelt udstrækningsprogram kunne give dig bedre mobilitet og bedre generelt helbred? Og hvad nu hvis du kunne fjerne den træls rygsmerte, du har fået ved at sidde i en kontorstol hver dag? Eller måske voksede du op på cirka samme tid som mig og drømte om at blive lige så badass som Jean-Claude Van Damme, når han lavede de her splits i alle hans videoer. Ej, det kan godt være, at den del er bare mig. Men det sidder nok i mig til, at jeg prøvede altså sådan et udstrækningsprogram i 30 dage. Et program, der lovede mig, at jeg kunne få bedre generelt helbred og fjerne min rygsmerte på ingen tid. Inden vi går i gang, så har jeg lige en kort baggrundshistorie af mig. Jeg er tidligere gymnast, og mit niveau var egentlig okay højt. Altså ikke som dem, I nu ser i Face-Off i fjernsynet, de her vilde, sindssyge spring. Mange af de spring, de var slet ikke opfundet, dengang jeg var på mit bedste. Men mit niveau var faktisk højt nok til, at jeg typisk har været den bedste springer på de fleste hold, jeg har gået på. Det er nok over 15 år siden, jeg peakede, og dengang var jeg faktisk ret fleksibel. Så det betyder også, at når du ser de her clips, så starter jeg ikke helt fra bunden af. Men i mellemtiden er jeg altså gået hen og blevet pisse gammel. Jeg sidder i en kontorstol hver eneste dag, og der er totalt smadret min lænd. Den nederste del af min ryg har aldrig været sådan decideret god, men nu er det bare ikke godt længere. Så måske det her, det kunne redde min ryg. I Danmark er vi jo så heldige, at vi kan se frem til i vores generation en pensionsalder på 74. Og med en gennemsnitslevealder på 79 for mænd, så er der mange af os i min aldersgruppe, der kan se frem til at arbejde indtil den dag, vi dør. Det er kraftedeme skræmmende. Men i det mindste, så bruger det offentlige jo pengene fornuftigt. Jeg har faktisk engang været ret smidig, og dengang jeg var allerbedst, kunne jeg faktisk gå helt ned og sidde i et spagat, du ved, med et ben foran og et ben bagud. Jeg kunne også sidde og læne mig ned forover mine ben, og så bare ligge og slappe af nede på på min lår og helt nede på min skinneben faktisk. Men det her var lige indtil en dag, hvor jeg nogle år efter jeg var stoppet til gymnastik, troede jeg stadigvæk kunne det her. Jeg var i byen, pisse stiv og skulle vise mig frem, og jeg tænkte, jeg kan stadigvæk gå i spagat. Det resulterede i, at jeg sprang nogle fibre i mit baglår og helt op i mine baller. Noget, som jeg faktisk i dag stadigvæk kan mærke. Så nu her, som 36-årig, der er jeg altså ikke længere smidig. Men jeg er dog kommet i målgruppen for en hel masse annoncer på Facebook, der lover mig guld og grønne skrove. Og jeg tænker sådan 30-dages program, hvor jeg kunne opnå min drømme om at blive lige så sej som Jean-Claude Van Damme. Hvorfor ikke? Første klip er fra den 10. september. Det er første gang, jeg træner. Det var min allerførste gang, jeg prøver programmet, og jeg kan ikke vise hele programmet her i videoen, da det selvfølgelig er betalt af copyrightet. Jeg mener, jeg har betalt noget, der ligner omkring 100 kroner for programmet. Måske plus minus deromkring. Da jeg startede på programmet, var jeg super overrasket over, hvor usmidig jeg efterhånden var blevet. En anden ting, der overraskede mig, var faktisk, at sådan en type workout her giver faktisk en smule sved på panden. Jeg fik lavet et YouTube rabbit hole og fandt ud af, at udstrækning er faktisk en form for styrketræning. Good to know. Så den her workout var faktisk super nice, og jeg fik det super godt bagefter, og det tog omkring 45 minutter, og jeg lavede det derhjemme. Nu er vi fremme ved den 18. september, og er min 5. træning. Efter de her 5 træninger var det virkelig blevet hårdere, men jeg kunne virkelig begynde at mærke, at der var sket noget fremskridt. Der var altså meget fremskridt i begyndelsen, og det kan man godt kalde måske begynderfremskridt. Det er der også, når man starter på at styrketræne i fitnesscenter. I starten sker der helt vildt meget. Nu er vi ved den 10. oktober. Den 10. udstrækning her. Det er 10. gang, jeg træner, og den her gang føler jeg mig mere smidig end nogensinde før. Det stod allerede klart dog for mig her, at jeg absolut ingen chance ville have at kunne nå at gå i spagat eller sidesplit inden for de her 30 dage. Det havde sgu også været lidt vanvittigt, hvis jeg havde kunnet nå det. Og som du kunne se på mit ansigt i videoen her, så gav jeg den virkelig alt, hvad jeg havde, dog uden at komme til skade. For jeg var meget opmærksom på, om det gjorde ondt på den gode måde eller den dårlige måde. Og jeg ved ikke, om du ved, hvad jeg mener, men ja, sådan måske, du forstår det. Igen kan jeg ikke vise alle øvelserne, men jeg kan ligesom vise mit fremskridt og hvor meget der er sket. Og jeg føler virkelig, at der har været et fremskridt selv i min sidesplit her. Så spoler vi frem til omkring dag 30, og ved den 30. dag i mit træningsprogram kan jeg afsløre, at det kom faktisk til at koste lidt mere end 30 dage, så jeg har slut lidt. Og her kan du se, at jeg har et billede af mit træningsprogram, som du lige kan se måske ved siden af mig her. Og det er således, at man skal gå fra et basic-program og videre til et advanced-program, og jeg har måske været lidt sløv til at gå videre til det her advanced-program. Men de her første dage, 30 dage, altså, de er i det her basic-program, og i de næste 30 dage
skulle så være et advanced-program. Den 15. oktober, altså 30, lige lidt over 30 dage inden. Jeg tror, det var 34 eller 36. Det er træning nummer 15. Jeg synes faktisk, det er tydeligt, når man ser på videoen her, at der virkelig er sket noget siden start. Man kan virkelig se, at mit spagat især har bevæget sig siden starten, eller det, som det hedder front split. Husk lige at trykke på abonner-knappen. Mens jeg optager det her, har jeg faktisk kun 3 subscribers, og det kunne være sjovt, hvis du gad at være nummer 4. Her kan du se mit fremskridt på mit hoftebøj, eller rygudstrækning, eller hvad man kalder det. Der er virkelig også sket noget på kun 15 træninger. Især når man ser det i forhold til den første gang, jeg prøvede. Det har kun taget 15 træninger, og jeg har skrevet ned, at det var cirka 34 kalenderdage. Her kan du også se, hvordan mit sidesplit er, og man kan godt nok se, at jeg har der rykket mig noget, siden jeg gik i gang. I dag kigger jeg tilbage på det her, og kan sige, at jeg endte faktisk med at må give op. Det var ellers meningen, at jeg ville gå til 30 træninger, og den her 30-dages video skulle have været 30 træninger, og ikke 30 kalenderdage. Problemet var simpelthen, at jeg fik så ondt i mit baglår herom, i min balle, fra grund af min gamle fibersprængning, at jeg turde simpelthen ikke at blive ved. Jeg var bange for, at det skulle gå ud over min hverdag, at jeg ikke kunne lave de her ting. Når nu jeg står her og kigger tilbage nogle måneder senere, jeg optog det her, så tænker jeg, måske skulle jeg starte igen. I det mindste i hvert fald bare for rygforløbet her, fordi jeg har stadigvæk ondt i min ryg, og jeg havde det bedre dengang. Hvis du ikke kunne se det, så i klippene her vejer jeg omkring 15-20 kilo mere, end jeg gør i dag. Og i den her video, der viser jeg dig, hvordan jeg har gået fra den vægt på omkring 105 kilo til de omkring 82 kilo, som jeg vejer i dag. Ellers så håber jeg bare, at jeg vil se dig i næste video. Tak fordi du så med.